É. Så er rejerusen lagt ud. Så mangler vi bare noget fangst. Godmorgen, Børge. Godmorgen, Børge. Nå. Ja, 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 det kan du tro. Har du sikret dig, at vi skal have noget fangst i dag, så? Ja. Nej. Okay. Er det sikkert, at vejr, vi har fået til det her? Det må jeg nok se. Hvor langt skal vi ud med stagen, inden vi kan? Det var lige så motoren ikke kom ned på bunden lige. Ja, ja. Nu skal jeg lige hen og starte op, så tryger vi lidt ind igen. Så. Ja, ja. Er vi ved at være ved første punkt? Det er lige ved at nå. Er det godt? Det er helt værd nu. Hvornår var du ved herude sidst, Børge? Det var i går, jeg satte det. Nå, det er jo i går, ja vel. Først om deres. Ja. Jeg kunne lige stå en dag derovre. Ja. Mange krabber har nok. Ja, de her krabber, dem er I jo ikke så glade ved her. Det er mange i år, jo. Ja, det kan jeg forstå. Ja, ja, der var der fangst nu. Ja, ja. Og hvad kommer der der? Der kommer mere endnu. Ja. Hvor mange meter er det? Er net? Tre gange, det er cirka 1.500 meter. 1.500 meter? Ja, cirka 1.500 meter. Skal de så rygtes næsten hver dag? De skal rygtes hver dag. Du kan se, men ellers så bliver de krabber, og så spiser de simpelthen fløfisken. Ja, ja. Og det gør de? Ja. Ja. Hvad med sådan noget som skarven? Ja, de kan godt gå i her også. Ja, det har jeg hørt noget om, jo. Ja, de kan godt gå i garnet, det kan de godt. Ja. Men jeg synes da ikke, vi ser mange skarver her omkring. Jo, der er helt koloni, ellers det er en, men de er nok taget det herfra, fordi det er jo inde i træerne, det er en, der. Nå. Er der samtidig med nogle fiskehajer. Ja. Ja, i går var jeg på Romsø, og der skal jeg godt nok love for, at jeg så, skarver. Ja. Jeg har aldrig set så mange. Nej. Det er ude på spidsen, ude ved revet, du ved, ja, der. Jamen, det var jo helt sort, skarv. Ja. Ja, ved du hvad, det er nummer 4. Var det sådan, du sagde, ved? Ja, så er middagen i hvert fald reddet. Ja. Ja, det er ikke sjovt, at det først går rigtig i vildrede, sådan noget som det der. Så er det næsten ikke til at skille af igen her. Altså, for en uprofessionel. Der ser det håbløst du. Ja, det er nummer 5. Er det noget nyt, der er begyndt at komme sådan noget herinde også, jo? For nej, det nej. Synes jeg da ikke. Ja, der har vi flere end der nu. Nå, og det kommer jamen. Nok, når vi får, der kommer ind til. Nå, ja. Jeg har altid gået den opfattelse, at det var kun ål og rejer og sådan noget ting. Sidste år tog jeg ører. Nå. Det er jo de her
regnbuer. Ja vel. Ja. Det blev jo, det blev en fin helt fin dag dog. Ja, ved du hvad? Og mere krab. Krabber, det er snart dem, der har været mindst af. Ja, det har været mindst af i dag. Der har været flere skrubber, som krabber. Nej, nej, nej. Nå, du har styr på det. Ja. Ja, flot afslutning. Ja. Det må jeg nok sige. Det var meget tilfredsstillende, ikke? Jo, der har været en halv flere stykker. Ja, ja. Det var fint. Du kan leve af det, jo. Nej, nej. Det. Ja, det er klart. Det er klart. Hjem. Ja, nu tænker jeg på de her garn, du har liggende her. Hvad nu med dem? Skal de hjem og... Dem finder jeg alle krabber det hele ud af. Nu så lægger man dem så heller ud på jorden. Trækker man over en bøjle og lægger dem i ballen igen. Ja. Nu når jeg sejler ud, så stiller jeg baljen her, så kører det med motoren på, og de løber ud. Javel, javel, ja. Det er nogle besværlige krabater. Det var skrubber det her, Børge. Det var skrubber, ja. Der er ikke nogen ål. Nej, ikke dem her. Nej. Er ude, ja. Hvad så med rejerne? Hvor holder dem henne? Det er foråret, vi fanger rejer. Ja vel, ja. Så fanger vi rejruser. Hvornår stopper fangsten med rejer så? I april måned, begynder det godt. Ja, okay. Nå, jamen så starter det, men hvornår slutter det? Nu. Der er nogen, der tager lidt nu, hvor de går ind igen. Ude ja, ja. Bæltet. De går ud og byer ud bæltet. Så kommer ja. De ind, når de er tomme, når de er godt ved at store. Ja vel. Så tager de nogen nu også på indergårdene ude fra kanten ja. Af. Ja. Så har vi den lille ø herovre. Det er Galjeholm. Galjeholm, ja. Det var der, hvor de påstår jo i gamle dage, hvor de hængte på bryerne. Nå, ja vel. Ja. Det er den, vi har her, ja. Der er en masse måger derovre. Og svaner. Og der er jo, altså om foråret, så er der jo hundredvis af måger derovre. Ja. Hundredvis, de yngre, der laver rundt betakler, vi kommer derovre. Ja. Og det er her, I sætter jeres rejegarn ud? Det er her, vi sætter rejegarn ud. Helt vejen, de starter op i skoven. Ja. Om foråret, til i foråret, så træk. Det er så det lille fiskeleje her ved. Det lille fiskeleje med lille Børge. Ja. Olof og Ville. Olof og Ville, ja. Egil. Ja. Hvorfor hedder du egentlig lille Børge? Du hedder jo Hansen til efternavn normalt. Det er Johansen. Johansen, ja. Vi var træner her i Børge, så... Nå. Så var der jo sådan, at de havde, så var der Bitbørge. Og meget Bitbørge var jo så dømt til at se bundproppen jo. Nå, det var bundproppen. Det var den mindste. Og hvad så med dig, så kom du? Så kom du så nummer to, der hedder Lilleborg. Hey, Lilleborg, ja. Ja, og hvad hedder I tredje så? Hey, jeg er bare Børg. Hej, jeg hedder kun Børg. Skæg. Hvorfor? Børg Skæg blev også kaldt. Børg Skæg? Ja. Nå. Ja, ja. Det var noget med de her blåmuslinger, du sagde, det starter I på nu. Ja, jeg kan godt se, at det er ikke dine venner. Ja. Kunne du ikke have handsker på? Nej, det skal man ikke sige sådan noget. Nå, det har du dog. Ja. Hvad er det? Vi er ved at fotografere det store fiskeri. Ja. Ja. Hvis du vil have 15, så kan du ikke købe det. Så mange har vi ikke. Nej.
Det er munkebord, dem der. Nå, så starter slagteriet. Ja, ja. Ja, ved du hvad? Det er godt nok. Der er noget med på den der. Der er noget kø på, som man siger. Det blev så til 9 i alt. Det blev 9 i alt. Så siger jeg, så klipper vi lige. Ja. Så finder det hele af dem med det samme, så var det gjort. Ja, ja. Og så skal du have garnene hængt op til lidt tørring og... Ja, de hænder og ræser op nu jo. Ja, og så skal de ud igen i eftermiddag. Skal de ud igen i eftermiddag. Ja, ja. Hvorfor ikke sætte dem ud med det samme, når de jo er renset? Det er fordi, jeg krabber i. Nå, det er på grund af krabberne? Ja. Okay. Ja, ja. Ja, der er jo mange hensyn at tage. Ja. Jo før de kommer i, og flere krabber, er der chancer for, at man får. Ja. Ja. Det du havde der, det var så... Var det faldt fra de fattige spore? Ja. Så kommer gæsterne. De er flinke til at komme med det samme. De har set børn og har været der. Selvom det er lille børn, så kan de godt få øje på dig. Ja, så bliver der liv. Men det er jo nemt at få ryddet op i køkkenet her. Den får vi lige en gang til. Nu skal jeg lige have den gjort klar igen. Ja, det var så smuldren fra de rige spore, der røg. Og de kunne lide det. Skraldmændene. Det er skraldmændene, ja. Det er offentlige ansatte, de får penge. Nej. Det er gratis renovation. Ja. Ja. Og det er så sidste fase, du er i gang med her nu. Sidste fase, inden de skal ud igen, ja. Ja, ja. Ja, det var sammen også en oplevelse, det her. Jeg har aldrig prøvet det her før. Ja. Så forløbet, så siger jeg tak, fordi jeg må lov til at være med. Ja, det er godt. Ja, du er kigget. Ja. Den vågner